Rundkørslen er et kryds. Hvis jeg lægger en mønt i dette kryds, har vi så en rundkørsel. Men nu, tror du, at denne rundkørsel er et kryds? Jeg fortæller dig, at nej, rundkørslen er ikke et kryds. Nej, du behøver ikke briller, hvis du ser et kryds. Det er bare en optisk illusion. Og for at finde ud af, hvad en rundkørsel er, skal vi bare lave nogle korrekte analyser. Analyser. Hvis du hoster, kan du have en forkølelse, eller det kan være noget alvorligt som tuberkulose. Så kun de korrekte analyser kan fortælle dig, hvilke sundhedsproblemer du har. For at analysere, hvad en rundkørsel er, skal vi sætte denne lille rundkørsel under mikroskopet, eller øge dens omkreds. Nu er denne rundkørsel et kryds. Nogen vil hævde, at det er tilfældet, fordi det står i loven. Jeg beder dig om at skrive i kommentarerne, i hvilket land det står i loven, at en rundkørsel er et kryds. Tak. Du kan også give dette video et like. Nu ser jeg snarere en ringvej, der undgår et overbelastet kryds på grund af stop, krydsninger af spor, men også på grund af venstre sving. Denne envejs ringvej er en hovedvej med forrang og har flere krydsninger med sekundærveje. Her har vi et kryds, krydset af den sekundære vej med rundkørslen. Når vi kommer ind i rundkørslen, skal vi give forrang til køretøjer, der allerede er i rundkørslen. Derefter, ved den første afkørsel, har vi en forgrening. Forgreningen er ikke et kryds, fordi matematik, som er en logisk og præcis videnskab, fortæller os, at et kryds er repræsenteret ved mængden af fællespunkter for to linjer, to overflader eller volumener, eller den samlede mængde af fælles elementer for to mængder. Køretøjer i rundkørslen har mulighed for at fortsætte rundt i rundkørslen, eller dreje til højre uden at krydse nogen. Derefter har vi et kryds. Køretøjer, der kommer ind i rundkørslen, krydser med køretøjer, der allerede er inden for rundkørslen. Derefter ved den anden afkørsel har vi igen en forgrening, og den tredje afkørsel er også en forgrening, og derefter har vi endnu et kryds. Derefter har vi den fjerde afkørsel og den fjerde forgrening. Og så når vi det endelige punkt, hvor vi afslutter den omgang med det fjerde kryds, eller det første, hvor vi startede. Nu skal du sende denne video til dine venner for at se, om de ved, hvad en rundkørsel er. Jeg vædder på, at de ikke gør det. Og når du har færdiggjort din liste over venner, skal du sende denne video til din borgmester, din folketingsmand eller din senator, for at ændre loven, der er i strid med matematikkens love. Tak for din kommentar, for dit like, men især for delingen. Kig ikke op, kig på vejens skiltning.